Et fucking kylling, der står og kigger på mig. Du skal ikke tro, du er noget, det er svin. Be clean. Be clean. Og jeg slap dig af. Nu flækker du dem bare. Jamen du vil sagtens kunne gøre det, du skal. Det er, at du skal sige, hej, hej, Gert, eller Inga. Skal du med mig hjem? Og tentakelporn og... Let's go, reload. Jeg er så sur, at jeg tager klassen, men også op på bordet. Jeg forstår ikke, hvorfor grøn ikke. Det er godt, det er din ende af bordet, du gør det på. Hos team enden. Vi er lukket nu det vogn ned. Okay, jeg lukker det vågen ned. Og stadig ikke endnu, nu det er dig, vi venter på. Ikke bare tabe ud af det, du skulle lukke det ned. Det er lukket helt ned. Jeg er ikke ind i spillet lige nu. Det er din skærm, vis det. Jeg går ind og tjekker Battle.net. Det er fandme løgn, det der, han sidder og siger. Fuck dig, nej, det er de lille svin. Jo, det er så. Han er fuld af lort, ikke? Fuldt det lort. Ja. Han er også det vilde BK, mand. Wanna see my penis? I can show it for free, only for you. Only for you. Chok! Jeg kan ikke komme ind i hullet. Ja, vores teammate har 3600 timer, så han carrier. Det skal stemme, jo. Jeg kan også have blankt. Jeg siger bare fuck min mor lige nu. Det er jo bedre, du gør det, end at du slet ikke. Det er bedre, du går op og ned og stemmer blankt, end du slet ikke går derned. 47, William. Det er fint for mig. Hun er single. Bare rolig. Hvor bor han? Ja, hvor er en byen henne? Hvad? Hvor er byen henne? Jeg aner det ikke. Så lige ud af det, så kommer jeg lige og besøger hende lidt. Siger hej. Lavelse. Det er højst ikke for, at det skal lade Roskilde. Er i København? Han sidder fucking og skal spille sig World of Warcraft hele tiden, så Rage Nej. kan være kraftedeme med. Jeg er ikke åben med mig. Slut nu, man. Ved du, hvad jeg siger, man? Hallo, Jeg tror ikke på dig. Det skal du heller ikke. Nej vel? Nej, nu skal bare ikke tro på en skid af, hvad du siger, mand. Hvad? Fucking handicappet, mand. Ej, Retarded. han er ikke inde i WoW, bare rolig. Vi tager det løt. Vi tager det løt. Jeg vil sige, vi siger Kyle i dag. Sig Kyle! Der er en dernede. Og så til morgenmad. Hvad er pik Kongo. Og en kongobat der. Direkte op og nælt. Fantastisk. Dobbeltfejl fra os endnu, mand! Jeg skal om Undskyld, jeg 73. skal bare Jeg lige skal rundt om den der. 73. Er der ikke nogen, der kan finde ud af at skyde, eller hvad? Jeg skød 2, mand! Sig, at jeg nåede ikke Thomas. Benjamin og mig ramte engang. De andre ramte engang en enemy! Ja. Nej, du har 0 damage, bøv. Jeg vil sige, at... Jo, du har. Den Ja, de kan bare der ikke se måler det. der er så fucking fejl. Han var stadig hyggeligt. William! Nej. Nej, der fik mig. Jeg elsker det der, jeg elsker det der. Jeg vil godt lige sagt at stå dernede og spille pik. Jeg flasher mig selv. Fedt. Tak. Hvor står I og holder hånden? Ja, I er bare søde. Du slår mig ihjel. Du slår mig seriøst. Ikke fucking lige ihjel. Nej, det var bomben, der gjorde det. Vilde BK, mand. Så Og det er derfor, man venter med at gøre sådan noget der til efter pumpen er sprunget. Jeg skal lige præcis lige på at dø. Jeg tænkte, da du kigger på mig, jeg tænker, 100 på, at du gør med mig. Jeg var overbevist om, du ikke. Vilde. 95% af tiden, der er det dig, der gør det. Jeg gør det næsten aldrig. Jeg gør det næsten aldrig. Og Thomas, Så så det, du du gør det, så så at du forventer, at jeg gør det, det giver ingen mening. Det var være paranoid, jeg ved, jeg kan finde ud af at gøre det, så kan jeg vide, om du så gør det. Den der Molotov, den er næsten for sketchy. Og den der nade der også. Altså, han ved bare, hvor der står. Raptor mig.
Ja, Han er død, ja. han ligger der. Men der... We go on a trip to my third bucket ship. Hvorfor ventede du ikke på? Kom med en smoke eller et eller andet. Og jeg har en, det er nok det værste ved det. Ja, det er nemlig det. Hvad er der? Det var for skæv. Nej, den er faktisk rigtig god, den der. Det er bare problemet. Han stod bare irriterende. Det var ikke mig, der var gal med. Jeg var 30 til længere periode. Så lige pludselig stod jeg med let Kommer bare lige lidt MAM4. stærkere til tiden, ikke? Altså. Så jeg har 2 Flemming. pils nu. Nej, Flemming, ved du hvad, der er blevet en pistol? 2. 2 pistoler. Og Flemming, Ved du- han er fangen. Han ved det. Ja, ved du hvad, der er bedre end 2? En ko. 4. Thomas, bliv ved. Det var godt. Jeg vidste, det stod der, men jeg var bare ikke helt forberedt sådan. Dårligt Hvorfor er det link, ikke? der. Hvorfor er det en smoker eller noget? Hvad laver I? Det ved jeg ikke. Jeg står og venter på flashbangs, der aldrig kom. Ja. Hvad fuck mener den? Du er sgu ikke fucking... Fuck up. Han er gået tilbage ind i garagen, en lille fisse. Meningen skal have en eller anden undskyldning for at voldtage os, åbenbart. Jeg kan voldtage din... Ved du hvad, jeg gider Du ikke skal voldtage holde til din dag. kæft, William. Hvad så i morgen? Det er en umulig opgave. Det burde De er alle sammen lige skal til 10 og trække vejret her. 1, 2... Det er ikke Men nu hvis man ikke kan tælle til 10. Det bliver det op. Right, så gør du bare dit bedste. 1, 2, 25. 1, 2, fulde, 6, 5, 6, alt det gennem. Der må du da. Lille han laver godt ikke rigtig godt play der. Det er lidt synd, jeg ikke er med bomben. Ja. Der er en inde på A på toppen. En her. In heaven. Hvor er det Williams altså. Okay, der er en med heaven, en med heaven. Ja, det var ikke ham, jeg skød til ham med heaven. Okay, what the fuck. Hvem er med blandt? Hvem er blandt? Vi har bygget, han havde en nade, hvis der er. Ben havde der nade. Der var kun et skud i den af, vil jeg huske der. Jeg skal nok lige bytte den ud, tror jeg ville, hvis der er. Flash henover, hvis det er. Okay. Sådan der, mand. Jamen, de har heller ikke sådan... De er ret nemme at outplay dem her, så det er sådan... Ville, du giver mig stiv pik lige nu. Cirka.